Okay, du skal ikke tyre jo. Så er der landet de helt nye stable fra Adidas. De tre nye colorways, det er dem, jeg står til her, og det er til herre. Og så fås der også en ny colorway til kvinder. Den kan I finde på siden. Stableskoen er, som vi kender den. Der er ikke nogen synderlige opdateringer på den. Fra sidst der er kommet en lille smule anderledes hotmelt, men det er ikke noget, du kan mærke, når du har skoen på. Så er det en sko, du har været glad for at spille i sidste år, jamen, så kan du uden problemer bare stryge over i den nye, en af de nye farver. Stableskoen er bygget op med rigtig fint traction-mønster her i de her små firkanter, der ligger i forskellige former hernede langs ydersålen. En lille kig ind til mellemsålen, som består af Boost. Boost er jo det her super bløde materiale fra Adidas. Men for at gøre skoen lidt mere stabil, så den faktisk lever op til sit navn, så har man valgt at indkapsle Boosten. Det vil sige, det hvide, man kan se her rundt kanten, det er faktisk almindelig EVA, som gør, at den bliver en lille smule stabil, så Boosten ikke er blottet og bliver ustabil i siderne. Skoen er udformet i et soksystem, det vil sige, at der ikke er nogen løs pløs. For det er en sko, du bare hopper i, og så sidder den faktisk rigtig lækkert allerede fra starten af. Der er selvfølgelig snør også, så du skal selvfølgelig give den ret meget gas ud på banen, så snør den godt til os. Hælkammen, den er solid, og så er den ellers bare polstret i rigtig fint, lækkert, komfortabelt materiale herinde. Og sørger for egentlig for, at din hæl sidder rigtig godt fast. Opperen er lavet i lidt forskellige mesh-materialer, så er der lidt hotmelt rundt omkring for at give den lidt ekstra slidstyrke. Så er der altså lufthuller herude også. Meshet, det gør egentlig også, at det er en super åndbar sko i sig selv. Skoen den er henvendt til de spillere, som der sjovt nok kvæg navnet søger lidt ekstra stabilitet i deres spil, men ikke vil gå på kompromis med den her bløde og lækre støvsorbering, som der findes herinde i mellemsålen. Tænker du, at der stable kunne være noget for dig, så kan du finde den inde på vores hjemmeside, hshop.dk, eller så kan du komme i vores showroom her i Funder. Ses!